Hej med jer. I dag skal vi høre om en dansk kunstner, der hedder Mogens Otto Nielsen. Han er noget, som man kalder en konceptkunstner. Og koncept, det er ligesom, betyder ligesom idé. Så det er en kunstner, hvor det er idéen, som er mere vigtig end selve værket, hvis man kan sige det sådan. Det jeg vil vise jer, det er denne her bog, der hedder Atmosphere Controlled. Det er det, som Mogens Otto Nielsens værksted hedder. Det var egentlig bare en titel, som han fandt i en gammel kasse, en æblekasse fra grønthandler eller et eller andet. Og så synes jeg bare, det lød da meget fedt. Og så kaldte han bare det hele for Atmosphere Controlled. Og denne her bog, den er rigtig flot. Og den er en samling af alle mulige fede ting, han har lavet i hele sit liv. Han har lavet kunst siden 70'erne. Han så ret sjov ud dengang. Nu skal I prøve at se. Sådan her. Så han ud dengang i 70'erne. Hvor han havde lavet sine egne musikinstrumenter og spillet musik ude i haven. Hvis man nu skal prøve at forklare, hvad konceptkunst er, så kan man sige, at det er, hvis, når man får en idé, så kan man udføre ideen. Men hvis ideen for eksempel ikke er, at man skal lave et maleri, men ideen er, at man skal lave noget udenfor i naturen, så kan alle jo gøre det. Så kan man bare sige til de andre, hvordan man gerne vil have, det skal være. Og så på den måde, så kan kunsten blive til, selvom at man måske ikke selv er til stede. Og jeg kan lige prøve at vise jer her. Han er rigtig glad for myrer. Altså sådan nogle små tissemyrer. Dem har han lavet mange forskellige ting om. Og på et tidspunkt så har han lavet, besluttede han sig for, at han ville lave en hel masse pinde, der stod udenfor med sukkerknald ovenpå til myrerne, som de kunne spise. Og det så sådan her ud, man kan se. Her, de her pinde, de er fyldt med sukkerknaller. Så har han ligesom lavet sådan nogle landskaber ude i det landskabet med mad til myrerne. Og det, der så skete i virkeligheden, det var, at alle sukkerknallerne, de blev spist af bierne i stedet for. Og der er altså nogle rigtig flotte billeder i den her bog, hvor man kan se, hvordan alt det foregik med, hvad han har lavet med alle de sukkerknaller, tissemyrer og bier og ting og sager. Han har også lavet det om vinteren. Her kan man se, hvordan alle pindene, de står. Rigtig flot. Men noget af det, som ham her, Mogens Otto Nielsen, han især har stået for, det er at lave noget kunst, som ikke på den måde er kommercielt. Altså det vil sige, at det er ikke noget, man kan købe. Man kan ikke købe en pind med en sukkerknald på. Det har han gjort helt bevidst, da fra han var helt ung, så besluttede han sig for, at han ville ikke leve af at lave kunst. Men han ville bare ligesom lave det, han synes der kunne være fedt at lave. Og det er der kommet rigtig, rigtig mange spændende ting ud af. Han har lavet rigtig meget lydkunst, hvor han har lavet sine egne instrumenter og optaget det og sendt det ud i verden. Han var for eksempel rigtig meget med i noget, som hedder mail art. Mail, det er jo, nu siger man det jo ligesom e-mail, men mail, det betyder faktisk post. Så ligesom der, hvor jeg bad jer alle sammen om at sende mig en coronavirus, som I havde lavet, og sende den til mig, det er sådan en slags ligesom mail art. Men det var noget, som folk de gjorde før internettet, var det, hvor man bare kunne sende, hvor man kunne lave hvad man ville og sætte det på internet, ligesom jeg laver det her nu. Så, men da der ikke var internettet, så lavede de deres kunst, og så sendte de det afsted ud i verden, ud til hinanden, så man kunne få kunst fra hele verden rigtig nemt. Og det har han været med til, og der kan man se her i bogen også, at der er, man kan næsten ikke se det, men der er en stor samling af breve, som forskellige kunstnere ude i verden har sendt til ham. Her kan man også se. Prøv at se alle de her breve, der er bare fyldt med kunst, som folk har sendt rundt til hinanden, før man lavede internettet, så man kunne opleve lidt, hvad folk de lavede, uden at det havde været igennem museum eller en galleri eller et eller andet. Nogle kloge kunstmennesker, der vidste en masse om kunst. Men det bare var noget, som folk lavede bare for sjov, fordi de syntes, det var fedt.
En anden ting, man kan se med, at han lavede rigtig mange ting, som man ikke kan sælge, man ikke kan beholde. Det, man, ligesom, man kan bruge det ord, der hedder forgængeligt, at det ligesom forsvinder rigtig nemt. Det er det her virkelig, virkelig fine billede, som jeg viser jer nu. Prøv at se her. Han er gået ud i skoven en vinterdag, og så bare fyldt træerne med snebolde og lavet mønstre med sne på træerne. Så han tager et billede af det. Han kunne selvfølgelig sælge billedet, men billedet, det ved jeg ikke om... Altså, det er jo ikke kunsten i sig selv. Det, der er det rigtige kunst, det er, at han var ude i naturen og lavede noget. Så det er lidt svært at forklare de her ting, men de er nemme at opleve. Og det er måske egentlig lidt vigtigere. Den opgave, jeg synes, vi skal lave... som kan minde lidt om noget, som Mogens Otto Nielsen han har lavet, det er, at jeg synes, vi skal prøve at lave vores egne instrumenter. Jeg har lavet et instrument en gang før, som jeg lige kan vise jer en video af her bagefter. Men det er ikke en, man lige kan lave derhjemme, så det er noget, jeg har svejset sammen og sådan noget. Men det, som jeg har gjort, det er, at jeg laver mit instrument, og så optager jeg lyden af, når jeg spiller på det, og så sender jeg det ud i verden. Og I kan jo for eksempel sende det til mig, og så kan jeg jo lave det, sætte det sammen til en collage. Hvis man ikke lige sådan har nogle idéer til, hvordan man kan lave et instrument, og jeg har jo mit instrument, det er jo ikke noget, man lige sådan selv kan lave derhjemme, så har jeg lige en idé til, hvordan man kan gøre. Man kan for eksempel bare tage en tallerken. Nu har jeg taget en plastiktallerken. Det kan også være en anden tallerken. Det kan også være en plastikboks eller et eller andet. Og så tager jeg sådan et almindeligt køkkenelastik og sætter om det. Så jeg lige ind til. Så har jeg min lille miniguitar. Og så prøver jeg at lave lyden med det. Hvis man gerne vil have en lidt højere tone, så skal man sætte elastikket mere stramt. Så kan man. Så laver du bare, du kan enten lave det som video, eller kun som lydfil. Og så sender du den bare til min mail, og så kan jeg lige prøve at sætte det sammen. Til sidst. Held og lykke med det. Jeg håber, I kommer til at synes, det er sjovt. I kan jo også, lave nogle større instrumenter ved en større kasse med strenge på, eller en tromme, eller et eller andet. Bare det noget, der kan give en lyd, som vi kan bruge til at høre det fællesskab. Hvis I gerne vil høre nogle lyde, som Mogens Otto Nielsen han har lavet, så kan I lige følge det link, som jeg har sat nedenunder videoen. Held og lykke med det. Hej hej.